alle sammen, og i dag vil jeg prøve at lave en dansk video. Der er mange af jer, der har spurgt. Her er der et lille eksempel. Det den her video kommer til at handle om, det er, at hvis jeg skal hente en pakke. Jeg skal nok lige vise jer pakken, og hvad det er der i. Okay, jeg åbner lige pakken. Den her smarte ting har her. Okay, nu har jeg skåret den op lidt her. Så nu åbner jeg den sådan rigtig åbner den. Okay. Nu viser jeg ikke lige tingene. Det skal jeg nok gøre. Jeg skal bare lige have tingene ud. Jeg skal lige åbne den. Okay, her har jeg fået sådan nogle her sytskå. De er så søde, jeg elsker dem. Jeg tager dem med ud. Så. I love them. Og man kan holde her ved dem. De er så søde. Ui. Okay, den næste. Her har jeg en lille taske. Den er rigtig stor. Okay. Ja, det kan se, men okay. Hvis I kan høre noget, så kan man skræmme der. Det er bare lige min mor, den laver mad. Okay, her har jeg den her mega fede og søde taske. I love it. Det er ikke min skoletaske. Det er til, hvis nu jeg skal på tur eller et eller andet. Den har sådan her foran. Har den her, hvor man kan fx putte sin telefon i eller et eller andet, sin nøgle. Måske, okay, så lyner vi den lige igen.